Hej Helle. Jeg lige ønsker dig en rigtig god 1. maj. Arbejdernes internationale kampdag. Nu har jeg bare ret svært ved at se dig som arbejder. Eller Socialdemokratiet som arbejderparti. Det er akademikere, I er. Ikke andet. Det svarer lidt at se Lars Løkke som formand for Enhedslisten. Det hænger ikke sammen. Du gik til valg på en fair løsning i 2011. Der skulle tages hånd om de udsatte, om de syge og de ledige. Hvad er lige der sket? Var det en lodret løgn, du kom med, eller var det valgflæsk? For hvem er det lige, der har betalt? Du sagde, at vi alle skulle være med til at betale gilden. Vi havde alle været med til festen. De syge, de ledige og de udsatte har betalt 1077 kroner om året fra 2005 til 2012. Altså også en del af din regeringsperiode. Og de rige har vundet 13.000 kroner om året. Altså en forskel på 14.077 kroner. Jeg ved ikke, hvem det er, du mener, der betaler gildet. Det er i hvert fald ikke de rige. Du sagde også, der skulle tages godt hånd om de udsatte, de syge og de ledige. Du glemte bare at sige, det var Freddy Kruegers hånd, du ville bruge. At slagte folk, for at sige det på en pæn måde. Jeg tror ikke, at det er værdigt for nogen statsminister at stille sig op og sige, man gør sit bedste, eller hvad du nu vil sige. For det er langt fra det, der er sket. Nu ved jeg godt, at tallene er kun til 2012, men siden da har du stået i spidsen for en regering, der har gennemført den ene forringelse efter den anden, den ene nødvendighedspolitikreform efter den anden. Jamen det er igen de syge, de udsatte og de ledige, der har fået lov til at betale, der blev ramt af reformerne. Jo, og så også almindelige mennesker. Vi bliver mødt på rådhusene med vagtfolk. Nu ved jeg godt, at du vil kalde det udemokratisk at møde dig med fløjter i Fælledparken. Jeg kan desværre ikke være der. Derfor denne hilsen til dig på video. Om det er udemokratisk, det ved jeg ikke. Jeg tror, at du skal tage fløjterne som den alarmklokke det er. At der er noget rivravne galt i Danmark. Jeg tror, du skal tage fløjterne som en stor alarmklokke for, at der er et eller andet galt, og så se danskerne som det godmodige folkefærd, vi er. Det er gået helt galt i andre lande. Fløjter er i det mindste et ikke-voldeligt middel. Og det vil jeg heller ikke kunne støtte. Men at blive overdøvet, når man holder en tale, er ikke udemokratisk. Du har ikke villet lytte på borgerne, siden du blev valgt. Derfor har jeg kun ét spørgsmål. Hvorfor skal vi så lytte til dig? Du ønsker dialog, men afviser enhver form for dialog. Du svarer ikke engang på henvendelser. Det er ikke dialog. Det er envejskommunikation. Du mener, tonen er blevet for hård. Ja. Jeg ved godt, tonen er hård i dansk politik. Men vi kan jo gå så langt, som at tage op til fløjterne her 1. maj. Jeg ved ikke, hvad Holger K. mener med halvhjerner eller yderst venstreorienteret. Nu er jeg ikke selv venstreorienteret eller yderst. Men halvhjerne, det kan da godt ske. Men i så fald, så er jeg glad for at være en halvhjerne. Det er bare for at bruge Holger K.'s ord. Så det med tonen, den tror jeg nok, I skal tage internt i Folketinget. For det er jo ikke kun Holger K., der taler ned til folk. Det gør stort set alle partier. Og I må forvente som politikere, at når I nedgør befolkningen, ja, så kommer der igen af samme tone. Så derfor, Helle, vi kan lave en aftale. I forbedrer tonen over for befolkningen,
så tror jeg også, at folk er villige til at lytte, og at de er villige til at tale i en tone til jer, som er på lige fod med jer. Men lad være med at nedgøre folk. Det er ikke noget Folketing. Så derfor, Helle, her er min hilsen til dig.